Jeg står her i fuld gang med P3-listen, så vil jeg gerne ringe en af navnene op, som jo er et helt nyt navn. Carl Knast. Hallo? Ja, hallo. Er det Carl Knast? Hallo? Hej, Carl. Hej. Du er live på P3 lige nu. Hvor har du mit nummer fra? Hvad er det, der taler? Det er Pelle Peter Jensel fra P3. Jeg skal ikke købe noget. Jeg vil heller ikke... Jeg er glad for det. Jeg er glad for det abonnement, jeg har i forvejen. Hallo? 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 Ja, jeg hopper lige tilbage her. Jeg hopper igen. Du må have en god dag. Hej. Hele du. Og så lagde Carl på. Jeg vil gerne spørge mig om nogle ting. Idiot. Ja, hej. Carl. Hallo? Carl Knast. Jeg prøver ikke at sælge dig noget den her gang. Hej med dig. Hej, er du okay? Ja, jeg har det dejligt. Carl, kan du ikke lige lynhurtigt fortælle mig, hvad for en planet du landede fra, og hvad du er kommet til jorden for at gøre? Jeg er kommet til planeten jorden fra Mars for at redde menneskeligheden med god musik. Hvad kæmper du så imod? Er det rappere som Eminem, du ikke vil have, skal være her længere, eller hvad? Jeg sammenligner ikke mig selv med nogen. Men du siger jo i din sang, du er en dårlig rapper, ligesom Eminem. Jamen, det er jo fordi, at jeg er træt af at blive sammenlignet med ham. Er det et stort problem for dig? Sker det ofte? Det er et kæmpe problem. Jeg tror også, Eminem er vildt træt af at gå rundt og blive hele tiden sammenlignet med Carl Knast. Ja, ja, det tænker jeg. Vi befinder os på et afgørende tidspunkt og sted i P3-listen. Carl Knast, du er nummer 1 på P3-listen i den her uge. Og det er glad for at blive ved med at lytte med og knække koden. Det er meget, meget enkelt at regne ud, hvad den her sang handler om. Hvis man bare erstatter. Vi har mistet Carl igen. Episk. Det, man hører, er man selv. P3.